Peter Benjaminsen, her på søndag møder I nok jeres hidtil sværeste modstander i sæsonen, FC Roskilde. I er ubesejret, de er ubesejret. Hvad forventer du? Jo, men det bliver jo sjovt. Det er jo den første rigtige topkamp, kan man sige. Selvom vi ikke er så langt ind i sæsonen, så er det jo nok en af dem. Det er i hvert fald ser ud som om, vi skal arbejde lidt om oprykning, og det bliver jo sjovt, og vi håber på mange mennesker. Vi mødte dem jo i pokalkamp, men det kan jo ikke rigtig sammenlignes. De sparer nok nogen, og det gør vi også. Så det bliver rigtig spændende og en god udfordring for os. Og nu har de kun lukket 2 mål ind i sæsonen. Hvordan skal I bryde deres defensiv? Ja, det er vi jo også held. Kun jo, så det er jo fornuftigt, men det tror jeg nu ikke, vi skal tænke så meget over. Der er andre, der fra mamma havde heller ikke lukket mange ind, før vi mødte dem, så jeg tror ikke, vi skal tænke så meget over, at de har lukket få mål ind. Vi skal spille vores eget spil, og så er jeg sikker på, at vi nok skal komme til en masse chance. Og så på hvilken måde kan de tro jer? Jo, men altså, det er svært at sige. Jeg skal ikke sige for meget om, hvor jeg er bange for, at de kan tro os, men de har nogle dygtige spillere. De har nogle rutinerede angriber og nogle fornuftige spillere generelt på banen, så det er jo et svært hold, og de har også fået nogle gode resultater indtil videre. Og I har jo også fået en masse gode resultater, må man sige, på hjemmebane, helt suveræn, vundet alle kampene, scoret 13 mål. Hvad er det, der har fungeret for jer indtil videre? Ja, men altså, ja, det er klart, på hjemmebane, der har vi været rigtig godt kørende. Man kan sige, vores spil er meget anlagt på, at banen er god, og det er den her i Helsingør. Så det er selvfølgelig en fordel for os, at vi kan spille hurtigt, og hvorimod vi måske på nogle af udebanerne har haft svært ved at spille det hurtige spil, som vi gerne vil. Og kan vi spille hurtigt, jamen, så viser det også tydeligt, at vi kan komme til de chancer, der skal til, og så har vi også været skarpere foran. Og sidste spørgsmål. Bliver det en målrig kamp? Jeg håber i hvert fald, at vi scorer en del mål. Tak for det.